Yes. Ja. Jeg gjorde som seerne kan godt høre dig. Perfekt. Bare, har du headset i lige nu? Ja. Godt, kan du skrue lidt op for det, fordi ellers vil de ikke kunne høre dig så godt. Bedre nu? Yeah. Rigtigt. Og nu kan vi starte den her video. Restart, hov. Restart. Ja. Yeah. Hvad står der her? Alec ikke smadrer blokken under. Ja, der er ligesom en grund til, at jeg skrev det, skal det godt, og har ikke YouTube. Ja. Det er sådan, yes. Du så aldrig dit diamond armor igen. Nej, det var meget. Jeg havde ikke diamond armor. Hvad havde du så på? Jeg havde lavet noget hjørne armor til. Nå, men det siger du så ikke mere. Nå, det var mega trist. Nå, whatever, det er sket. Og nu ved du, du skal gøre ligesom jeg gør. Ja, jeg har ikke lige... Altså, nogle gange så gør jeg det, nogle gange gør det. Men det har jeg ikke lige... Jeg troede sgu ikke lige, der var lava så tæt på. Nå, men det kan være lava som de mest tåbige steder. Ja, det er noget. Det er rigtig noget. Og jeg har fået... Og YouTube har sgu ikke fået set vores homie nu. Nej, det er derfor, jeg går i det. Hvad der indtil når, det var sådan... Se YouTube! Og se, det her... Det her, det er det der... Holy shit, Bias! Man kan stadig godt gå den her vej. Jeg vil synes, du er tæt på at fucking falde ned. Jeg vil synes, du er pisse tæt på at falde ned. Nej! Jeg har sgu en hakke på mig. Hvad regner du mig for? Jeg regner. Åh, hvad? Hvad? Jeg gør lige lov det der med sengen. Nå. Og Bias, vil gerne vide noget. Lige før, ikke i min mikrofon, ikke? Der kom der en eller anden skrattelyd. Ja, okay, lol. Okay, lol. Yeah, my lol, yeah, my lol, yeah. Yeah. Lad os tage til spawn og udforske verden. Udforske verdenen, ja, altså. Ja, men lad os... Ej, det er bare fordi, jeg bliver heavy. Jeg tager spawn nu. Åh, oh, vent, så er der lige noget, jeg skal gøre. Ja. Hvad er noget? Cool. Hobo chest. Der har jeg ikke nogen. Hvad var det nu, jeg skulle... Nå, jeg laver en... Okay. Okay, lad mig se. Har jeg træet til det? Ja, jeg har... Lad os se. Mods. Der er mange, der er moderator. Du mener mods? De lover en af hver. Admin. Og... Co-owner. Du mener mobs, ikke mods? MODS står for moderator, og jeg er over i spawn. Det ved jeg. Gud ja, hvor mange penge har jeg. Money. Og sådan 307. Det er jo mange money, så jeg. Ja, det kan sgu godt være, du har mange. Hey Alex, skal vi tage til F-O-M? Vent lidt. Jeg er F-O-M, jeg er ligeglad. Kom så, jeg tager til. To sek, jeg skal lige til spawn og sælge noget. Du skal sælge din mor! Nej, jeg skal ej. Du har passion. Okay, godt, det her vil sælge. Skal lige finde guld. Alex, vores faction hobo. F-Faction Home, kan du se? Det var vores gamle faction. Ja. Yeah. Så nu kan vi ikke gå ind i det. Det er lidt trist. Yes, man får 150 for at sælge en guldstykke. Hvor meget har du? Jeg har lige fået 300. Oh, fuck, så går den ind. Det var ikke meningen. Vi kan
Jeg har 466 et eller andet. Og her. Oh lord, man kan sælge cobblestone, så er det godt, jeg har en hel masse. Ja. Det var det samme, ikke? Ind her. Gå ikke, åh. Bum, bum. Gør sådan her. Bum, bum, bum. Gå ikke. Ind her. Her. Bum, bum. Men du må ikke sælge gravel. Hvad? Nå, men det var bare fordi, jeg lige solgte alt mit cobblestone. Okay, så sælger jeg også lige lidt. Kan man ikke sælge gravel? Det kan man sgu nok godt. Hvis man ikke kan, så synes jeg, at der er et eller andet galt. Something is wrong here. Yes. Yeah, something is wrong here. Na, na. Okay, hvad står der her? Gravel. Here! Gravel! Og det får man lige så meget, det er lige så meget værd som, ja, yeah, sten. Hvor meget får man på en stack sten? Du kan sælge 10 af gangen for 20. Hvor får vi sten hen? Åh, her. Det er jo. Så. Nu har du fundet det. Sælg. Ja, jeg bliver rig. Hvorfor kan jeg høre en zombie? Okay. Og så kan jeg sende 1, 2, 2, 2, dum, dum. Okay, sådan. Hvor mange penge har jeg så nu? Money! Jeg har 1035. Jeg tror bare dem. Nu har jeg 2 diamanter, som jeg lige har købt. Hvad? Jeg har lige købt 2 diamanter. Hvad fanden koster de så meget? 460. Bare for en. Hvad er der? Vi har fået en diamant til! Yay! Men en diamant koster så fucking meget! Men det er værd! Ja, for man kan jo... Jo... Wow. Nu tager jeg i home! Og den i kisten, og så har vi den på! Har det ikke hele tiden været bo? Sådan. Ja, fuck, hvor er det støjt. Hvad er der nu? Nej. Jeg vil så stjerne op igen lige nu. Åh, oh, sådan mand. Åh oh, ja, det er rigtigt. Nå, hvad fuck er der i verden? Holy shit, der er en høj stolp. Okay, nu vil jeg lære noget meget pænt. Åh, oh. Oh, er det vand eller lapis lazuli? Ja. Vand. Det er vand. Ah, hvor er det fænderne? Ikke længe. Vi får i hvert fald prøve på den her. Skilte. Bam. Og det her får vi nok måske brug for. Lol. Der står, prøv lige at komme herhen, hvor jeg er. Der står et eller andet lol. Fucking underligt på en skilte. Okay, hvordan? Åh, 2 sekunder. Jeg var lige gang med at spise, og jeg nåede det. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Okay, lol. Og det er noget skilt. Okay, hvor er lol. Der er seriøst ikke noget, der kan vi lige have 2 skilt. Der er endnu et her.
Der er nu her. Har new from. Har du så smadret? Ja, nu står der bare ikke et skid på det skilt. Og det er også godt, for han var irriterende. Ja. Er der nogle flere skilt, som vi skal smadre? Hvad er der for en? Det er der nok. Hvorfor lægger det sådan? Hej. Læg! Okay, det lægger røv. Lægger... Ah, ah, for fuck's sake! Nu vil jeg bestige... Jeg vil bestige den her store stige, der er. Prøv at alle jeg kan... Bare accept. Jeg er på en stige. Prøv lige glad, bare accept. Du vil nok falde ned. I don't care, jeg vil op derfra. Sådan, se, jeg er der hernede, okay, godt. Yes, jeg vil herop. Er det ikke nice? Jo, rigtig nice, Alec. Skal vi ødelægge det hele? Nej, jeg fik en idé. Hvad? Vi kolder op på, helt op på stolpen, og så har vi ned og prøver at ramme det der vand. Så, det er lang tid. Åh, vand, jorden ser nice ud herfra. Jorden ser jorden. Åh, lord, ja. Nå, der er også en eller anden slags base, form for base her. Ja, det hvis... Kunne du seriøst ikke se det? Jo, kom her. Det ligner jo bare... Bias, det er en forladt en. Yes. Bias, har du stiger, der mangler stiger? Og jeg har to. Perfekt. Og det er lige præcis det, der mangler. Du kan stå op på stien og så hoppe op. Bias, der er flere skilte. Louis Hall House. Lol, nej, gå nu væk. Louis House, lol, from Tom Mutas Big Boy. Nå, no, det er nok deres navn. Hvad er du? Yes! Nej. Holy shit. Jeg havde ikke lagt mærke til det. Det er så bare fucking dramatisk ud. Jeg falder bare ned på hovedet. Holy shit. Jeg er glad for, at jeg optog. Jeg er glad for, at jeg kan TP dig. Og jeg er ikke glad. Jeg videre fucking accept. Rammer du, fuck! Jeg kan se det. Hvad skal man gøre, når man ser så mange ting? Jeg ved det. Hvordan stæver man tilbage? Jeg har glemt det. Okay. B A C K. Og alle dit lort ligger her stadig. Jeg TP'er dig. Nej, du skal op ikke. Det kan jeg ikke. Fordi din mor hedder ikke. Ej, ja, du TP'er mig bare. Jeg kan ikke lave den kommando. Det er det sjove. Ej, ja, Alec, jeg er lige glad for, nu har du TP'et mig. Nå, der er et eller andet, der har en hoved på chest. Hov, TP'ACC. Jeg kan til at lave 3 C'er. Sådan. De samlede sig godt nok et meget lort sted. Ja, hoppe chest. Okay, Bias, har du stadig min... Nå, den er der. Ja, du har stadig... Alt dit lort er der stadig, ja. Alt dit gamle lort. Så er der nu fik jeg min... Yeah, jeg må snart op igen. Ja, jeg er på vej op. Jeg ser det. Åh, jeg kan bare se sådan en lille hvid klip. Ja, jeg er hvid. Ja, du har en eller anden hvid hjemme. Nu er jeg bred. Nå, men det vil være slut for den her gang. Så, ja. Bye bye, bitches.
Bye bye.